For at få mere spænding på elastikken, Poul, så kommer et stykke væk fra døren, og albuen ind i siden, og drejer underarmen udad til. Vigtigt at have, at albuen bliver ind i hoften. Og igen langsomme og kontrollerede bevægelser. Er på plads en gang, Poul. Ja. Og så langt tilbage du kan. Stille og roligt frem og tilbage. Det er vigtigt, at du får holdt skuldrene på plads. Ja. Hele tiden. Okay. Og du har dem ikke helt ind til armen. Du har ikke armene helt ind til kroppen, kan jeg se, du har. En lille smule. Okay. Godt nok. Sådan der, lige præcis. Ja. Ser det rigtig nok ud? Startet her, yes. Her, den er i gang igen her. Mere sådan ind til siden her med den der arm. Yes, nemlig sådan der. Og så kører du op modsat. Ja. Og tænk på det der med sådan at stå lige i overkrop. Ja, nemlig sådan der. Sådan der. Yes. Vil du have stopper, eller skal vi bare... Bare. Ja. Sådan der, og så er det så at holde den i 20 sekunder med hovedet dernede af, ikke? Nemlig. Sådan der. Skuldrene på plads igen. Løfter armene op. Holder stadig skuldrene på plads. Ja. Og kører dem ned. Og langsomt pæk tilbage i hånden. Så skuldrene på plads. Løfter op. Lille bevægelse frem. Og tilbage igen. Okay. Og her en gang foran. Arme op. Tunge skulder. Husk at smil. Det er lige præcis. Sådan der. En time. Det er det, jeg mener, ikke? Der er rigeligt at gå ud. Nå ja, vi skal jo til at berøre de der. Ja, det tager vi næste tur. Nu tager du bare lige, og så vender du. Kommer jeg lige med op lidt, ikke også? Stadig tunge skulder. Ja, jeg har stadig tunge skulder. Ja. Skal vi vække den helt ned, eller hvad? Eller Yes, lige inden du kommer i strækt arm. hernede. Ja. Tunge skulder. Poul.